dag er vi på besøg hos Per, som har trænet bodybuilding de sidste 12 år. Per bor i en lille by uden for Aalborg, sammen med sin kone og datter. Vi følger Per en dag på hans diæt op til hans første konkurrence. Jeg står så lige i gang med her at forberede dagens anden måltid. Det er ris, og så skal jeg til at lave noget kylling lige med. Og ja, når jeg laver ris, så prøver jeg så nemt som muligt for mig selv her på en diæt, her hvor man er lidt presset. Så laver jeg altid sådan, at jeg deler op, så jeg har 2.000 kalorier. Og så smækker jeg nogle riskoger, og så dividerer jeg bare, så jeg ved, at for eksempel nu har den portion, når jeg er færdig, at jeg skal have 0,7 gram, det er 1 kalorie. Så det er 120 gram, hver pose, så er 170 kalorier. Og det er det samme, som jeg får på mine tre spisemåltider. Og det er her kl. 11, og det er kl. 2, og så igen til aften. Så jeg får 30 gram havregryn i min shake efter træningen. Og det er så også gået ned. Det var til at starte med, var det 50 gram, og så... Og så hvad det hedder... Så fik jeg så også rosiner efter træningen. Og jeg fik lidt ekstra nødder. Nu der er det så også gået ned til det mindste. Jeg kommer ikke længere ned nu, fordi jeg skal cirka have 60 gram protein i alle mine måltider. Så nu er det 70 gram pulver her. Per spiser 6 måltider om dagen. 3 hovedmåltider og 3 mellemmåltider. Efter sin træning får han proteinshake, rosiner og lidt mandler. De sidste uger op til konkurrencen ligger han på 2700 kalorier om dagen. Så er vi så på vej til ugens sidste træning her, og det er... Nu havde jeg jo spisedag i går, så det har jeg faktisk været heldig at have haft hele min diæt. Og det gør så det, at jeg starter efter sådan en spisedag, starter jeg med alle de tunge ting. Så det bliver 4 sæt med ryg, og så har jeg lidt mit weak point, der er lidt mine skuldre. Så får jeg lige 2 sæt ekstra skuldre med her sammen med min ryg. Nu her, hvor jeg har ekstra carbs i kroppen, så er der sgu fuld skud på. Og så... I morgen har jeg sådan en gang forlår og baglår, så vi får de tunge øvelser overstået nu her, mens vi har lidt energi i kroppen, fordi sidste ugen der bliver sgu bare lidt til lidt let bryst og lidt arme, og det der er energi til. Så det er planen for i dag. Og så ser vi, om det er posering eller om det er cardio, der står på, når vi er færdige. Det er lidt svært at sige nu. I dag det har så været, som sagt, nu fik jeg godt med kulhydrater, blev fyldt godt op i går, så jeg skulle have noget tung træning i dag. Det blev så ryg, hvor jeg startede med at køre to øvelser med bred ryg, hvor jeg startede med at køre en opvarmning, og så kører jeg 4 gældende med bred. Først tror jeg, kører cirka 15 gentagelser. Så går jeg så videre, så kører bend over, der kører så bare 3, og 3 gange 15 reps. Så jeg så tager 2 brede, og så går jeg så videre, og så kører jeg så lidt smalt. Hvor jeg så også kører 3 gange 15 cirka. Og så går jeg videre, og så kører jeg lidt roning der. Og der kører jeg så, 2 gange 12-15 stykker, og så kører jeg så dropset til sidst der, lige for at få de sidste med. Så min rygtræning der, den så delt op over 2 gange, sådan som lænd, den kører jeg 3 øvelser med. Den får jeg simpelthen en anden dag i løbet af ugen, fordi jeg synes, det bliver for meget, når... Hvis jeg skal køre 7 øvelser med ryg, så bliver det simpelthen for meget, så kører jeg den sammen med baglår, fordi det synes, det gik rigtig godt sammen, når jeg kører good morning og kører dødløft og sådan noget, så den går også godt i baglår, og så får jeg baglår med samtidig, så det spiller for mig i hvert fald. I de år, jeg har trænet, der har faktisk aldrig været skader. Jeg har haft lidt bøvl med en skulder på grund af... En gang, hvor jeg bulkede op, jeg lå på lige knap 118-119 kilo, ikke også, og lignede en flodhest, men hvor jeg løftede en masse tunge vægter, så når det gik lidt over skulderen, der tog lige en måneds tid eller 2, hvor jeg lige måtte slappe lidt af, så har der sgu aldrig været noget. Jeg bygger ikke granit. Jeg er fyldt med væske og store knogler, så der sker ikke noget med mig. Jeg løfter bare. Det er squat og dødløft og hele pisse. Det er bare i bund med squatstangen, og så masser af skiver på dødløften der, det kører bare.
Dengang jeg var 8 år gammel, der begyndte jeg at køre motocross. Og ja, det gik fint, og det har jeg altid været, det var vildt med. Og så hver vinter, der gik vi så ind, og der trænede vi så. Svømme meget og dyrke motionstræning for at holde formen lige om vinteren. Og så var jeg så heldig, dengang jeg var 16 år gammel. Det var så der, jeg gjorde cross på Løjs. Der fik jeg så en tredjeplads til dansk mesterskab. Og der så halvår efter, der kørte jeg galt på min crosser og fik en skade i mit knæ. Og det gjorde så, at jeg kom til at holde lidt pause på det der cross der. Ja, der var jeg 16 år gammel, og så ville man sgu gerne have lidt muskler og sådan noget, også fordi går veje 70 kilo, og så var lige så tynd som bønnestag. Det synes jeg, det var måske ikke så smart alligevel, og vi havde jo trænet om vinteren, og det synes jeg sgu, det faldt jeg for. Så begyndte jeg at arbejde herovre på Kolderprint, kom i lære herovre som industribogbinder. Og så havde vi faciliteterne til det, og jeg havde en god kollega, Henrik Kristoffersen, som der stillede op i bodybuilding, og jeg synes jo, han var en stor kanon, og så virkelig op til ham, så der var der kun en ting, det var bare at komme i gang med at træne, og så løfte en masse tunge vægte, og det har jeg så gjort lige siden. Jeg har faktisk ikke holdt pause. Jeg har bygget et par hus og noget, og fået en fantastisk datter. Ja, for 6-7 år siden nu, der mødte jeg Helle, og jamen, hun har bare støttet mig altid i sporten, og dengang vi fik ejer, jeg har altid fået lov at tage over at træne, og der har aldrig nogensinde været sure mine, når jeg har taget over at træne, og hun har hjulpet mig med min mad, og det er sgu bare fantastisk, og ja, nu er hun også blevet hjernevasket, og ja, hun har kørt diæt de sidste halve år, og kommet i skide god form, og hun stiller sig op til DM i Body Fitness nu her til oktober, så nu tager vi newcomers først, og så er det hendes tur bagefter. Efter rygtræning, der havde jeg lige en ekstra gang skulder med, fordi det er helt klart en svag punkt. Nu har jeg trænet i 12 år, og i de 12 år, der har jeg så koncentreret mig bare om at træne bryst og ryg og arme, fordi det er sgu bare fedt, synes jeg også. Så her for 2 år siden, hvor jeg fandt ud af det her, jeg skulle prøve at stå på den scene der, så kunne jeg godt se, at jeg havde lavet lidt lort i løbet af 12 år, ikke også, hvor man ikke havde fokus på de rigtige punkter. Så jeg er travlt med at køre skulder, det får jeg med 3 gange om ugen, og så får jeg ben med. Det får jeg forlov med 2 gange om ugen, og baglov med 1 gang om ugen. Så det begynder, der er sket meget på de sidste år. Jeg synes, det blev bedre, men jeg har helt klart noget at arbejde med. Så nu tager vi newcomers, nu har jeg den 8. april her, så ser vi, hvad der sker. Og jeg gør alt, hvad jeg kan for at komme i min helt klart bedste form, og jeg ved, det kommer til at spille, når jeg lige smider 8 kilo væske her, så håber jeg lige, at jeg kan rykke 0,5 kilo fedt til de sidste 14 dage her, med 2,5 times cardio om dagen og 0,5 times posering, og røvhård træning, god diæt, så ingen spisedag eller noget, så vil jeg så spille arbejde. Jamen i årene, der har der været forskellige med fremgang. Dengang jeg startede med at træne, selvfølgelig, der skete der en hel masse, når man begynder at træne og så løfte noget vægt, så sker der noget, men derfra, så var det jo bare sådan, så står det jo bare stille, hvis man ikke man går på sin kost, og så får sat sin træning i system og får hele kroppen med, så der sker sgu ikke rigtig en masse. Men der for 2 år siden, hvor jeg virkelig fandt ud af, at det skulle være det her, virkelig satte mig ind i det her med kost og få det hele vej op og få mine proteiner og få min søvn og begynde at køre noget tung squat og dødeløft og sådan noget der, så jamen altså, der sker sgu noget hele tiden, og folk siger, at det ikke sker noget på en diæt, det passer ikke. Altså, man skal altid fokusere på sine svage sider, og det giver sgu på, det kan jeg se, det gør i hvert fald på mig. Og jeg synes, det er fedt, det er en fed sport, fordi der er sgu indsats efter belønning efter indsats. Hvis ikke du laver noget, når du er i motionscenteret, du sidder med din telefon, eller du går og snakker med alle de andre, så sker der sgu ikke noget. Det er bare hard work. Der er ikke noget at gøre, det er bare ud af hulleren, op ud af sengen om morgenen, lave den gode mad og dyrke noget cardio. De der folk, der heller ikke dyrker cardio off-season, det skal man sgu. Det er kun dogne folk, der ikke dyrker cardio. Jeg synes sgu, det er fedt. Det er bare at komme i gang. Træne, dyrke noget cardio, spise noget godt mad. Mit store forbillede, det er helt klart Jay Cutler. Jeg synes bare, han er en stor kanon, og han har gjort alt for at promovere sporten, og han er bare, jamen, han er sgu bare sej, det er han. De muskelgrupper, jeg bedst kan lide at træne, det er helt klart sådan som ryg, fordi der er sgu noget power i, og ben også, det kan jeg godt lide. Selvom de ikke er de største ben, så er det godt med power i dem. Og
Jeg kan godt lide, når det er hårdt, og det er tungt, når jeg sveder, og det kan jeg sgu godt lide, det er fedt. Så masser af ryg og ben, men desværre så skulder det ikke så meget for, men jeg bliver nødt til at træne 3 gange om ugen, så jeg får 2 gange, det er både på diæt og on-season og off-season, der kører jeg både forskulder, hvad det hedder, 2 gange, og bagskulder 2 gange. Den ene gang, der kører jeg så begge dele sammen, og så nu her som i dag, hvor jeg kørt ryg, der får jeg så lige lidt bagskulder med, og så sideskulder. Og så når jeg kører bryst, så kører jeg lidt to ekstra med forskulder. Og så midt på ugen der har jeg så komplet gang skulder. Så for at fokusere lidt på det. Jeg har ikke givet afkald på ret meget, synes jeg. Selvfølgelig har det haft lidt omkostninger, måske for min familie, men der er jeg så heldig, at min kæreste støtter mig 210%, og jeg gør virkelig alt, hvad jeg kan for at være der, både for dem, og jeg har sagt nej til meget andet. Jeg blev nødt til at sige nej, fordi jeg er god til, at jeg vil gerne hjælpe andre folk, når de kommer og spørger, så er jeg svært ved at sige nej, men det har jeg fundet ud af på den diæt her. Det bliver jeg nødt til at så fokusere på min familie og så på min træning. Hvis jeg vil i mål med det her, så bliver jeg nødt til virkelig at have træning lige. Og så min familie, de har også et rigtig stort fokus, fordi uden dem, så kommer jeg ikke til at stå på den scene den 8. april. Det bedste råd, der er, hvis du vil i gang med at træne, det er at så alliere dig med en kostvejleder, en personlig træner. Hvis du vil noget med sporten, start fra starten af. Lær dine basisøvelser. Sæt dig ind i kosten. Virkelig koncentrere dig om at træne og fokusere på træningen. Og så skal du blive nødt til at lægge noget af alt det andet til side. Fordi at, hvis du vil noget med det her, så bliver du nødt til at starte rigtigt fra bunden af, ikke også? Fordi jeg startede ikke også for 12 år siden, uden rigtig at sætte mig ind i tingene og kost. Det er først 3 år siden, jeg begyndte at spise proteinpulver og sådan noget. Og jamen altså, min krop, der er sket en verden til forskel, og jeg har lært min krop at kende. Fra bare at være diskoteksbodybuilder eller stå og træne lidt til at så gerne vil stå på den scene, ikke også? Det kan du ikke sammenligne. Så mit helt klare råd er, hvis du vil i gang med at træne, og du kan lide træning, allier dig med en kostvejleder og en personlig træner. Brug de penge. Det er det bedste, du kan give ud. Så er færdig for dagens træning. Prøv lige at se her, om vi lige skal have lidt posering. Det bliver meget lidt, fordi sæben var træt efter 8.000 kalorier eller sådan noget i går. Masse ekstra carbs der. Masse energi til træning, men det bliver sgu også brugt. Så kommer lidt ekstra vand ud i dag. Men det er jo klart, 7-8 kilo væske, de skal ud. Så det bliver på hårdt af de næste her. Så spiller jeg igen. Til jer, der vil stå på sådan en scene der drømmer om det. Det eneste, der er at gøre, det er bare at komme ned i center, løfte en masse tunge håndvægte, sæt jer ind i jeres træning, lyt til jeres krop, få jeres mad, få jeres proteiner, få jeres kulhydrater, find ud af, hvad der virker for jer. Fordi det, der virker for mig, det er ikke det, der virker for jer. Det er ikke sikkert, der er ikke 2 kroppe, der er ens. Så find ud af, sæt jer ned, mærk på jer selv, føl på jer selv, få noget hvile. Hvile, det er det bedste. Det er det bedste til træning, altså uden hvile, så bliver du aldrig stor og stærk. Slap af, nyd det. Lad være med at hænge ind i byen hver fredag eller lørdag. Det duer ikke.